Hej. Skal vi have lagt en shellac? Ja, meget gerne. Ja. Har du tænkt lidt, hvad for nogle farver det skal være? Jamen noget frisk, sommerligt. Sommerligt? Men stadig klassisk. Skal det være sådan i de lidt lyse nuancer, eller skal det være i de lidt røde? Jeg tænker faktisk at springe ud i noget rødt. Noget rødt? Ja. Ja. Skal det så være sådan noget som golden red, hvor den er helt rød, eller er det mere sådan noget... Det må godt være sådan lidt mere orange i det. Ja. Altså, så har vi jo den, som jeg har på her, der hedder light coral. Den her? Ja. Nej, det er ikke den. Det er den her. Den er måske lidt for pink, lidt så stadig pink. Lidt mere orange rød i det. Altså, så har vi jo den, der hedder coral flower. Den er sådan lidt, den snyder lidt, men den er faktisk lidt orange. Den er pæn. Skal vi prøve den måske? Den tager vi. Det gør vi. Super. Hvis du bare tager plads herovre i stolen. Super. Har du prøvet at shellac på før? Et par enkelte gange, ja. Ja. Super. Vil du have begge hænder, eller? Ja, det vil jeg faktisk gerne. Så bare lægger dem op her en gang. Så starter vi med lige at skubbe neglebåndet. Hvad tænker du med fasongen på dem? Jamen, noget eller den der. Ja, sådan lidt mere i det lidt mandel. Ja, altså, hvis det hedder det. Altså, for meget. Ja. Det skal stadig se naturligt ud. Ja. Så du bare slapper godt af i Hvad siger du? Hvis du bare slapper godt af i hånden eller der. Ja. Er det sådan lidt eller sådan noget der? Lige præcis. Hvordan vil du så komme, hvis man kan sige, til at snakke med Faminik? Jamen, en af mine veninder, hun har brugt det meget. Ja. Så derigennem havde jeg hørt om det, og så har jeg prøvet andre forskellige gelé-neglelakke. Og så, ja, du ved, så prøver man lidt forskelligt, indtil man lige finder frem til, hvad der egentlig dur bedst for en selv. Ja. Det er simpelthen bare lige, hvad skal man sige, den der grunder, du ved, så neglen den er klar, så farven den kan hænge fast. Det er vigtigt, at man kommer helt ud, men alligevel du må ikke røre siden og neglebåndet. Du bare slapper godt af i hånden her. Hvad er shellac altså, i forhold til neglelak? Hvorfor skal man bruge shellac? Jamen altså shellac, det er en lak, som holder meget længere tid end neglelak. Det er en blanding mellem neglelak og gelé. Så den går også ind og gør neglen lidt stærkere. Og så går den ind og bliver ved med at holde glansen. Ja. Jamen, den krakelerer ikke og sådan noget, og den holder til, man bader og vasker hænder og sådan noget. Og neglelak, det er jo bare en tynd lak. Ja. Og bare man støder imod, så er der jo altså et mærke ud. Ja. Så den er jo oplagt sådan lige inden man skal ud og rejse i... Ja, helt bestemt. Ja. Også på tårneglene, der sidder den også bare i, altså... Den bliver jo indtil man tager den af, altså. Ja. Og så kan man jo også, altså hvis det er, men... Hvis man siger, den sidder fint og alt det der... Man laver et lille tjek på dem, hvor man faktisk bare lige fylder op bag til selv. Okay. Nede ved neglebåndet. Ja. Og det kan man gøre både med shellac, men man kan også gøre med noget glimmer. Ja. Så man har lyst til det. Jeg siger, at man bruger det, vi har, det hedder take it off. Så plejer jeg at tage en fil lige og rufle op i neglen først. Mm. Så tager jeg det der take it off på noget vat.
Og så kommer jeg det faktisk på, og så pakker jeg faktisk fingeren ind i sølvpapir med til take it off. Okay. Og så går jeg lige med 10 minutter kvarter. Ja. Han tager tommelen ind. Og hvor længe holder det så? Ja, det er sjællakken. 14 nattræk i hjemme. Okay. Så det sidder. Jeg kan lide den herovre. Den skal nok have den her farve her, den skal vi nok give 3 gange, fordi det er bedre, at altså, man siger, vi lægger dem helt tynde, faktisk, næsten, så man kan se igennem. Men hvis man laver tykt lidt, fordi, så kan det faktisk godt begynde at, hvad skal man sige, boble sådan lidt op. Okay. Eller boble op. Man kan godt lave sådan en buler i det. Ja. Det er sjældent, den gør det, men altså, det kan den gøre. Også for at man kan se, hvor den bliver ordentligt hærdet med lyset, så er det bedre, at man gør på den her måde med at lægge små og så flere. Det er også meget smart det, at man kan blive ved med at forme det. Altså, at det ikke tørrer, før man kommer ind i UV-lys. Lige præcis. Jeg kan sætte den her. Det er helt vildt smart. Altså, det er det der, det gode ved det også. Hvis man rammer på huden, så kan man jo tage det af inden. Ja. Men en neglelak, den er jo bare lagt, når den, altså, når man lægger det første lag. Ja. Så er det bare ærgerligt, hvis man ikke lægger den. Ja. Og se farven allerede her ved anden gang, det gør meget. Jeg tænker, at vi nok skal give 3 gange. Ja. Jeg ved ikke. Hvad synes du? Jo, men det tænker jeg, for den dækker helt. Ja. Du må gerne, hvis det er, tage fingeren ud, så kan du lige kigge på farven. Jeg synes godt, den må få en gang mere. Ja, ikke også? Jo. Fordi man kan stadig se neglen igennem. Ja. Jeg synes, den er pæn. Jeg tror, det bliver for tykt, hvis der kommer flere lag. Det er jo det, jeg tænker. Jo. Nu har den lige fået 3. Ja. Er det ikke det, vi gør? Jo. Vi kan gerne lige sætte de 4 herind. Vi siger, at jeg skal give 30 sekunder. Og der er lys. Topcoaten, den går ind og, hvad skal man sige, den forsegler lige farven. Og får det til at virke tørt, så det ikke fedter. Og så går den ind og gør den blank. Det er beskytteren. Det er også derfor, hvis man mærker mellem lagene, går ind og mærker på neglene, og man tænker, er det tørt? Og så kan man jo mærke, det klister, fordi det bliver først ordentligt tørt, når topcoaten har været på. Det er vigtigt, at man bruger alle 3 lakker, at man ikke bare bruger noget, men jeg bruger bare farven. Det kan man altså ikke. Altså resultatet bliver slet ikke det samme og holdbarheden. Og her er det igen heller ikke for tyk, men heller ikke for tyndt. Der ligger man kun i et lag. Ja. Men hvis nu vi så fx gerne vil have et glimmer på, så blander jeg det op i lidt top eller lidt base, inden jeg lægger den her på til sidst. Okay. Så tager vi giver mig lige 5 sekunder. Er de så færdige nu, eller skal der gøres mere ved dem? Jamen, så er de faktisk færdige, når lyset er gået ud, så er det tørre. Så kommer en lille negleolie på her. Og det er jo bare lige nede neglebåndet. Og og så kan man tage en fil lige, du ved, hvis man synes, det er lidt sådan sider. Men det vil jeg helst ikke gøre, fordi så har jeg en idé om, at så løsner man det lidt jo, fordi at nu er det lukket ned omkring. Ja. Så kører vi det bare lige den her en gang. Og så er det faktisk det. Sådan, så er færdig. Perfekt, så er jeg sommerklar. Det er godt. Jamen, tak for i dag. Selv tak. Ha' en god ferie. Jo tak, i lige måde. Hej hej.